Hej og velkommen til min video her, hvor jeg vil vise jer, hvordan man får en pædofil til at stå ude foran din dør. Se, først så går vi ind på det her program her, som hedder Pædofil version 1.2. Først, og husk, der er link i beskrivelsen, som der altid er. Der er nu. Så åbner det readme.txt, og men det står godt på engelsk, men det går nok. Okay. Advarsel. Det her virker. En pædofil kan stå foran din dør inden en time. Det er ikke falsk. Jeg har testet det selv. Der var en pædofil efter en time. Han sagde, er det her din IP-adresse? Og viste mig IP-adressen. Og det var min IP-adresse, han havde. Og koden til det her program, det kan enten komme til mig for at få det her program. Ellers kan I jo faktisk bare finde det i... ellers så skal I like og subscribe her til kanalen, og så vil du faktisk... så lægge en tekst eller en kommentar i der, og så i kommentaren der, og skrive skrive jeres Skype-navn eller Facebook-navn, og så vil I få en besked fra mig, Mikkel Storm, hvor at der står koden. Ellers så ligger den faktisk men nu er den her, der baggrunden, der er profilen her, hvor det her udfordrende der, så fandt han faktisk på internettet også. Men her, der står der i titlen, så er den for en profil også, kan man sige, foran din dør inden en time. Med advarsel, han har ringet på hele tiden. Ikke helt gøre, men først så er en af de IP-adresser. Min to vil være, fordi at jeg har 2 computere i det her hus. Kan ikke vælge 2 af dem. Så skal nok have 2 programmer, men så når jeg vælger en af dem, så klikker du reservere pædoen. Pædoen, det er bare for koldelse af profil. Og så hernede, der kommer pædoen er blevet reserveret. Når pædoen er blevet reserveret, så klikker jeg på udvise pædoen. Og her det står så der, hvor mange procent er udvist. Der går ikke så lang tid, og så er den egentlig, så er han faktisk på vej over til dig. Ham, som faktisk kom ind til mig, han var svensker, og han bor ved bjergene i Sverige. Men han er meget hurtig til at køre, og han er inde. Så her der står, pædoen er udløst og ved dig om højst en time. Men link i beskrivelsen. Husk at like og subscribe, hvis I vil have koden. Og skriv i kommentarfeltet, hvad Skype eller Facebook er, så I kan få koden. Ellers så ligger den faktisk gemt i et program inde i Pædofil Vinderar. Nå, og husk, der er også en link til Vinderar inde på YouTube. Vi ses YouTube.